David, træningslejrens anden testkamp venter i morgen. Vi skal op mod svenske Elfsborg. Hvad vil du gerne bruge den kamp til? Ja, det samme som den første. Sørg for, at vi nærmer os sæsonstart. Sørg for, at vi får alle mand i gang. Vi kommer til at være et par udskiftninger på holdet, så vi får alle nogenlunde op og ramme nogle gode minutter. Så selvfølgelig vi er ude at være kompetitivt en god modstander. Så vi skal ud og være klar igen. Jeg synes, vi fik en fin kamp sidst. Kom godt op i tempo der, det vil jeg gerne fortsætte. Vi skal arbejde på nogle af de ting, som vi har haft fokus på i opstarten. Ud og spille fodbold og prøve at se, om vi kan sætte spillet. Skabe nogle chancer og nogle mål. Først og fremmest og holde dem for de store chancer. Kan du sætte lidt ord på, hvad type modstander Elfsborg er? Det er også et godt hold. Altså, det er jo den evige diskussion, hvor gode er de i forhold til den danske liga og sådan nogle ting. Vi ved, at de har nogle dygtige spillere, som også har været i Superligaen. Og det er et godt hold, så det er helt sikkert en modstander, som kommer til at give os gode kampe, og vi skal også kunne lykkes med nogle af de ting, vi forventer skal kunne lykkes med derhjemme. Hvilke fokuspunkter har du personligt på den kamp her? Ud at spille noget god fodbold. Det er dejligt at være med i en hel opstart igen. Nu glippede jeg jo sommerens opstart, så det er dejligt at være helt tilbage igen. Så nu skal der bygges på, og formen skal finjusteres lidt. Men personligt så er det ud at vise noget af det gode forsvarsspil igen, og føre bolden frem og sætte mine medspillere i nogle gode positioner. Det er det, der er fokus på.